Jeg har været igennem af svære ting og sager, hvor jeg bare ved, hvor mange andre, ikke bare hundredvis af mennesker, men tusindvis af mennesker, der render rundt i samme situation, som jeg har været i. Og så er jeg så heldig at finde den her lille udvej, den her mirakel af et eller andet tilfælde på en internetside, hvor man ligesom siger, wow, det kan godt lade sig gøre det her, ikke? Jeg tænkte, det skal folk vide. Så jeg har simpelthen tænkt, hvordan får man det? Jamen, der må være nogle debatsider inde på nogle hjemmesider, og der kendte vi jo selvfølgelig noget, der hedder Netdoktor og sådan ting. Og så gik vi ind og skrev der og fortalte om det her, at det kan altså godt lade sig gøre at komme ud af det her smertehelvede. Det kan godt lade sig gøre at leve et liv uden morfin. Der er en mulighed for at komme videre også, ikke? Ja. Det gjorde så, at den historie, jeg fortalte derinde, der fik vi simpelthen så voldsom en reaktion fra folk, der simpelthen ringede. Fordi jeg har selvfølgelig sagt, I skal bare ringe. Jeg skal nok fortælle jer, hvor I har mulighed for at få det godt igen, ikke også? Og det har selvfølgelig givet en meget, meget positiv tilbagemelding. Altså folk, der gerne man kan heller ikke være bekendt at beholde noget godt for sig selv, når det er sådan en viden om, hvad der kan hjælpe. Jeg måtte bare ud. Det boblede ind i mig. Det måtte bare ud. Det folk skulle vide det, ikke også? Og det har jeg simpelthen sat mig for. Det skal folk bare vide, at der findes løsninger. Man skal ikke finde sig i at få at vide, at man bare skal lære at leve med smerten. Og finde en eller anden form for morfinpræparat, og så ellers gå rundt i sådan en togerus der og blive ligeglad med livet, ikke? Vi skal lige nævne også, som du har fortalt mig, at det kan jo være så slemt, at diskusserne er totalt smadret, og der kan de lægge proteser ind så let som ingenting dernede også. Det kan de. Ja. Det var faktisk tilfælde med mig, at de var så totalt smadret og nedslidte, så der ikke rigtig var noget håb. Men i kraft af min forholdsvis unge alder, siger de så, at de ville prøve den lidt mindre voldsomme metode og se, om de ikke kunne komme sig igen. Hvilket jo så har vist sig, at det har de altså gjort. Så jeg var heldig. Men det der så er, det er, at hvis man har den der helt nedslidte skive der, ikke også, jamen der kan de simpelthen, og det har de praktiseret siden slutningen af 80'erne, og sætte de her proteser ind, diskusproteser. Ja, i Danmark der er det nærmest kun på forsøgsbasis, men stadigvæk kører med det. Der er de for ganske kort tid siden startet et forsøgsprojekt på Rigshospitalet, har jeg fundet ud af, at, hvor de stadigvæk kører det forsøgsvis sætte proteser i. Men jeg synes, det er værd at bemærke, at 2 timers flyvning herfra, der putter man proteser i, og det har man gjort i årtier, og der sidder faktisk ham, der gør det. Han er faktisk den mand i verden, der har isat flest diskusproteser. Så bedre ekspert kan man jo ikke få. Nej, og han har tilbudt danske læger at komme ned og lære det hos ham. Det er ikke noget, han holder for sig selv? Det gør han ikke. Det er der ikke nogen af dem, der gør dernede. De tager meget, meget gerne imod læger fra hele verden, hvor de skal være så hjertelig velkommen til at komme og se, hvordan vi gør, for det kan kun være i folks interesse at kunne hjælpe patienter på bedste vis. Og med så en lille risiko som muligt, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Det er jo en vigtig ting, at man ikke skader mere, end man gavner. Ja, lige præcis. Men der er en anden ting også, som er jo vigtig, det er, at man skal jo genoptrænes bagefter. Ja. Du havde jo ingen muskler tilbage, efter at du havde ligget der og haft det så dårligt. Men det har du så også lært dernede, hvad du skulle gøre, ikke? Det er jo sådan en ting, som jeg fandt ud af, at de gjorde utrolig meget ud af. Jeg fik simpelthen stakkervis af både instruktioner. Jeg var jo inde omkring hele deres træningscenter og tale med deres fysioterapeut og deres læger derinde. Og hvor de sagde, at det her det er altså uhyre vigtigt, at du lytter godt til, hvad jeg siger nu, med hensyn til din ryg, fordi der er stort set ingen muskelstyrke tilbage i din ryg. Det var jeg jo ikke klar over. Det er jo ikke noget, sådan har jeg jo bare følt, at sådan var jeg. Ikke? Så der, hvor jeg ikke kunne tage fat med min ryg, jamen, så gik det så meget mere med armen i stedet for. Ikke? Ja, så har musklerne ikke brugt. Og så har man jo lige så stille bare indrettet sig efter, når jeg gjorde det, så gør det ondt, jamen så gør jeg det på en anden måde, og så kommer du lige stille at bruge de forkerte muskler, ikke også, og de rigtige muskler, du burde have brugt, og gjort det på den rigtige måde, jamen dem bruger du ikke længere, og så er det en ond cirkel, du er inde i. Og der fik jeg klar besked på et meget intensivt træningsprogram, som de helt specielt ud for de test, de har lavet på mig. Men en viden om, at min muskelstyrke i lænderyggen, den var lige 0. Jamen der har de simpelthen tilrettelagt et specielt program til mig. På trods af, at jeg ikke bor i München, ikke er ved klinikken, så siger de sådan, at du skal gøre det og det og det. Altså jeg har simpelthen en spiseseddel med hjem, specielt skruet sammen til mig. Og det giver altså en god følelse af, at du simpelthen kan gå hen til din egen fysioterapeut eller i et træningscenter til en uddannet træner og sige, ved du hvad, jeg har det her behov, ikke? Så går de simpelthen ind og laver et træning til dig. Ja. Og den omgang der, den har kostet dig cirka 60.000 kroner, eller så? Ja, lidt mere. Lidt mere? Det er lidt mere.
Men rundt regnet, ja. Ja, men det har du jo så altså selv skulle betale, fordi der er jo ikke nogen rigtige regler for det nu, men det er jo til kæmpe stor fordel for samfundet, hvis man kan få så hurtigt mennesker på benene og få dem funktionsdygtige igen, i forhold til de utrolig lange ventetider og udgifter til alverdens ting og sager. Ja. Så man må jo håbe, at der er nogle politikere, der ser den her udsendelse og begynder at tænke lidt over det her. Det vil jeg håbe, ja. Der er jo også noget på vej med, at man skal kunne få lov at vælge i udlandet, hvis ikke man kan hjælpe folk i Danmark på en fornuftig måde. Men det tager jo 100 år, før man får sådan noget til at men der er nok noget med, at EU skal med ind i det. Jeg ved, der har været en sag i Tyskland med en tysk borger, der har valgt Alpha-klinik og simpelthen krævet at få det her, fordi han har forlangt, at han vil have ret til at få den mindst risikofyldte operation. Og der kunne man ikke modbevise ham. Man kan høre mere om det her på din hjemmeside, jeres hjemmeside, der hedder www.minryg.dk. Og der er blandt andet en link til Alpha-klinikken nede ved München, og man kan læse på dansk alt, hvad der foregår. Og man kan også få hjælp fra jer til at få forklaret, hvad det indebærer at komme derned og høre dine erfaringer. Ikke? Du kan også fortælle om mange andres erfaringer, som du efterhånden kender, der har været dernede, så det er ikke, du er ikke en enlig svale der. Det er jeg absolut ikke. Og I har også fået en brochure, som på dansk, som man også kan få fra dig. Ja. Du skal have tusind tak, fordi du kom i dag. Jeg vil også godt lige til sidst nævne mine egne hjemmesider, og det er www.carsten-vagn-hansen.dk og www.dsgnet.dk. Tak for i dag, tak til seerne, og rigtig tak til dig, Bettina. Selv tak.